Hej Jackie, og velkommen til TV-prisen. Tak, tak, tak. Er du klar til jer? Ja, selvfølgelig er det. Jeg har glædet mig rigtig lang tid, så ja. Hvad glæder du dig mest til? Jamen, jeg glæder mig til at se, om vi får nogle priser. Så vi er jo nomineret, så jeg kan vide faktisk ikke, hvad for nogle priser vi er nomineret til, men jeg glæder mig til at se. Og hvordan går det ellers med dig? Hvad går du har travlt med i øjeblikket? Jamen, jeg arbejder, laver lidt tv og sådan noget lidt forskelligt. Jeg kan ikke rigtig udtale mig om så meget. Okay. Okay. Så laver noget tv, du gør? Ja, det må jeg ikke. Det må jeg ikke sige. Jeg må ikke sige noget. Jeg kan du fortælle, om det er noget, der kommer sådan snart, eller? Kommer lige om lidt. Okay, det er optaget og det hele. Nej, vi er i gang, men det kommer lige om lidt. Okay, kan du sige, hvilken kanal? Nej, så afslører jeg det. Okay, det er i orden. Og hvad med Forsøget for? Er der noget nyt program i sigte der? Det kan da godt være. Det kan godt være. Du kan godt være frisk på en sæson mere, hvis det var. Ja, selvfølgelig. Jeg synes, det er fantastisk at lave det program. Vi har det skide sjovt sammen, alle sammen. Og selvom der er drama og sådan noget, så har vi det rigtig hyggeligt. Udover det, altså. Så ja, det er fantastisk. Så der er gang i tv-kæren. Du har måske næsten ikke tid til at lave andet? Nej, altså lige nu har jeg ikke. Det kommer jeg ikke til at have de næste 8 måneder. Det er det eneste, jeg kommer til at lave. Så ja, så er jeg sådan flyttet halvt til Spanien også. Så jeg flyver frem og tilbage. Alene, eller? Ja, alene. Så ja. Hvordan kan det være? Jamen, det er fordi, jeg har lyst til det. Jeg tænker, at jeg elsker Spanien, og jeg godt kunne tænke mig at bo der. Så jeg flyver frem og tilbage. Så vil sige, du kunne ikke finde på at flytte derned permanent? Nej, det kan jeg ikke. Jeg har børn i Danmark, så det kan jeg ikke. Hvem vil du ikke have med derned? Det må jeg ikke. Så det er min mand, vil gerne have de her. Eller undskyld, min mand. Jeg har ikke nogen mand længere. Undskyld, der afslører jeg lige det. Jeg er blevet skilt. Ja, så, ja. Og hvordan er det? Det er specielt, men vi er gode venner. Så I har det godt, trods omstændighederne? Ja, ja. Vi har det rigtig godt. Så det er lige sket i hvert fald. Så. Og samarbejdet går godt? Fantastisk. Gode venner. Rigtig, rigtig gode venner. Jeg elsker ham stadigvæk som en god ven. Ikke som en partner på den måde. Så, og han er jo far til mine 3 børn. Ikke? Har du lyst til at fortælle noget om, hvordan det kan være, at I er blevet skilt? Jeg tror bare ikke, det fungerer som ægtepar. Det fungerer som rigtig godt som venner. Der er ikke rigtig nogen forskel på, når jeg står ved siden af ham nu, at der er... At det der med, at det er svært at forklare. Altså, jeg har ham, som en ven, og det er rigtig vigtigt for mig. Så. Og det var I enige om, så det havde I et begge? Det ved jeg ikke rigtig, om I var enige om, altså, men det er min beslutning, og beslutningen er taget. Så du er klar til at finde en ny mand, så, eller tager du lidt med ro? Det kan da godt være. Det kan godt være. Det ved man aldrig. Ja. Jamen, det er spændende. Du må have en rigtig dejlig aften i hvert fald. Tak.